Hej, jeg hedder Charlotte K., og i aftens liveudsendelse her fra min Facebook-side, der vil jeg snakke lidt om strikkefasthed i forhold til, hvilken type pinde du vælger at strikke med. Og det her, det er sådan en undersøgelse, jeg har gjort mig her over det seneste halve års tid, efter jeg fandt en artikel over på den amerikanske strikkeblog, der hedder Knit Darling. Og der skriver hun om, hvordan at det med at strikke enten på en træpind eller en metalpind kan gøre en kæmpe forskel i strikkefastheden, både i bredden og i højden, på trods af, at du strikker på den samme pind og i det samme garn. Og nu har jeg selv gjort mig erfaringen her. Jeg har strikket mig en kæmpe stak prøver her, og jeg har brugt Falk fra Dale. Og jeg har brugt pin 4. Hej Henriette, velkommen til. Det handler om strikkefasthed på forskellige pindetykkelser. Og jeg har lavet 6 forskellige strikkeprøver. Jeg har lavet en strikkeprøve på glatte træpinde, altså Symphony, tror jeg de hedder, fra Nitpro. De der marmorfarvede, lækre træpinde, de første, som de kom med. Og så har jeg valgt plastik, og der har jeg valgt den her ergonomiske pind her fra Prym, hvis I kender den. Og træpindene, det var jo denne her. Den kan I nok godt huske som mit brugs første. Så har jeg valgt carbons, også igen pind 4. Jeg har valgt metal. Jeg har valgt akrylpindene. De her, de er også fra Nitpro. Og så har jeg valgt en helt almindelig ro bambuspind. Og det er altså de 6 pindetyper, som jeg har strikket mine strikkeprøver på. Og jeg prøver lige at komme lidt op i billedet her, for jeg ved, jeg der har tekst på. Så sad jeg lige midt i teksten. Så. Og strikkefastheden, den har jeg målt både i bredden og i højden. Og når den her video her, den er færdig, så overfører jeg den til YouTube, og så linker jeg den op på et blogindlæg, der kommer over på min blog i morgen. Og der skal jeg nok gå tilbage til det her indlæg her, og øverst op i beskrivelsen, lige linke til mit blogindlæg, hvor jeg går meget mere i dybden, og hvor du også kan hente sådan et schema, jeg har lavet, som du bare kan downloade direkte fra bloggen. Jeg kommer op her, og Majbrit, hun siger, hej Charlotte, hyggeligt, du sender nu. Ja, ikke, jeg prøver lige at sende på sådan lidt forskellige tidspunkter i løbet af dagen, her i de her par dage. Jeg skal skynde mig at sige, at ovenover, der har jeg også linket til min pop-up Facebook-gruppe, som der kommer i forbindelse med, at jeg her 1. december åbner for tilmeldinger til min online medlemsgruppe. Men inden da, i hele uge 48, der laver jeg sådan en prøvegruppe, sådan, så man lige kan prøve det af og se, er det nu noget for mig, inden at man køber sin billet. Og det er helt gratis. Så det vil jeg invitere jer til lige at klikke på linket og tjekke det ud. Men der sker altså ikke noget derovre før i uge 48. Så, men tilbage til det med strikkefastheden. På glatte træpinde, der fik jeg 19 masker og 24 pinde. Så det var altså den smalleste strikkefasthed i bredden. På plastik, altså de der ergonomiske for Prym, der fik jeg også 19 masker. På carbons, der fik jeg 19,5 maske. Og man kan sige, at den halve maske gør måske ikke så meget, hvis man strikker en kavl som her. Men hvis man strikker en hel sweater, og det er på pin 3, så kan en halv maske gøre helt vildt meget. Så strikkede jeg på rå træpinden. Der fik jeg 20 masker, og på metal 20,5, og på akrylpindene, der fik jeg så 21 masker. Så 19, 20, 21. Der er ret stor forskel, ikke, på bredden her, kan I godt se. Og det er alt sammen pin 4, og det er alt sammen i, Falk fra Dale, det er strikket. Men der, hvor det bliver mest vildt, det er altså i højden. På de glatte træpinde, der fik jeg 24 pinde. På plastik, der fik jeg 25. På carbons, der fik jeg 28 pinde i højden. På ro 3, altså birk, der ikke er behandlet, der fik jeg 27. På metal, 29. Så metal, den vinder altså lige her i højden, men ikke bredt. Og på akryl, der fik jeg 28. Nogle gange, så noget af det, jeg kæmper
allermest med, det er faktisk ikke at få strikkefastheden i bredden. Det er faktisk at få strikkefastheden i højden. Så der kan jeg se her, ud af min lille prøve her, at der kan det jo godt betale sig for mig, måske at prøve carbonspindene af næste gang. I hvert fald, jeg strikker som primært på glatte træpinde. Og det er min primære pind, altså den her helt almindelige Nitpro Symphony her, frem til pind 4,5. Og derfra af, så er min foretrukne pind, akryl. Og er det under pind 3,5, så er min foretrukne pind faktisk carbons. Og det har noget at gøre med, at tynde træpinde, tynde akrylpinde, dem knækker jeg meget let. Det gør carbonspindene ikke. Metal er jeg ikke stor favorit af, eller fan af hedder det vel. For jeg får ondt i hænderne af at strikke på metal i for lang tid, uanset hvilke metalpinde. Jeg har prøvet rigtig mange forskellige. Og når jeg strikker på metal, så foretrækker jeg at strikke på Adi Turbo eller Adi Lace. Og det her, det er jo mine personlige præferencer. Det her, det gælder for mig. Det er ikke sikkert, det gælder for dig. Det skal jeg skynde mig at sige. Og jeg kan jo nu se her, at så kunne det godt være, at jeg fik min 19 masker her, som jeg skulle have i bredden, men jeg havde svært ved at få dem i højden, når jeg strikkede her på min glatte træpinde. Så kan jeg jo se, at jeg skal få en pindehøjde mere, hvis jeg valgte plastikpinden, der er den her fra Prima, deres ergonomiske pinde, som jeg kun har prøvet af i pind 4, men som jeg er meget glad for. Jeg er ret stor fan af den, vil jeg sige. Men jeg har ikke strikket super, super meget på. Men jeg har strikket en sweater og et par ting mere, som jeg faktisk allerede har glemt nu. Det har nok været noget prøveagtigt, noget jeg har strikket. Men der, hvor min pindehøjde er højst, hvor jeg har den nogenlunde samme strikkefasthed i bredden, som på træpinden, som jo normalt er min go-to, der er, carbonspinden med 28 masker mere i højden, og en halv maske mere i bredden, det kunne jeg jo arbejde lidt med. Så der kan jeg jo se, at så kan jeg i hvert fald gå op på den, hvis det er meget vigtigt for mig at få strikkefastheden i højden. Og hvornår er det det? Det er det jo for eksempel, hvis der er, jeg strikker sådan noget mønsterstrik som her. Der kan det være meget altafgørende, at man får det i højden, hvis der man ligesom skal have det til at flugte opad her, når man laver sine indtagninger, enten til rundt bærestykke eller ravland, som det jo oftest er. Og den erfarne strikker, der godt kan lide at fifle lidt, er jo ligeglade. De tilføjer jo bare et mønster. Eller lige strikker lidt op her, inden de begynder på deres mønster. Det klarer de let. Men jeg ved, der sidder også nogen, som der allerhelst bare vil følge strikkefastheden, og allerhelst bare gerne vil få det hele til at passe. Og der kan det altså handle om at skifte din pindetype. Så det var det, den her live i dag skulle handle om. Så det er sådan mest en lille fortælling af min undersøgelser. Og så vil jeg anbefale, at i morgen lige klikker tilbage igen og går op og klikker og læser blogindlægget, som jeg har skrevet. Hvis man modtager mit nyhedsbrev, så får man jo et link til det her blogindlæg på fredag. Så, så ingen rush med det. Men som sagt, hvis I har lyst til at strikke sammen med mig en hel uge i 48, hvor det handler om, hvordan det kan være at være medlem i min online medlemsklub, så skal man melde sig til i linket her ovenover. Der kommer man direkte til klubben, og så ansøger man bare om ved at svare på spørgsmålet, om man er begynder, om man er mellem, eller man er øvet strikker. Det er lige det, man lige skal klikke af, og det er for, at jeg lige selv kan holde lidt sådan justits med, hvad det er for en type strikker, der ligesom kommer ind. Og så kommer I ind, og inde i gruppen, der er det første modul allerede sat lidt op. Og der kan man gå ind og lige klikke på det lille link til, at man gerne vil modtage nogle mails med nogle materialer i. Og det er fordi, der får man så sine kompendier og så videre. Men det er jo kun, hvis man har lyst. Det skal du ikke føle dig tvunget til. Du kan også sagtens bare vælge at sige, jeg har nok i bare at følge med på din YouTube-kanal og her på din personlige side. Det er ikke noget for mig. Det er fair nok. Jeg vil lige sige hej til Ellen, til Susan, til Pia, til Karen Margrethe og til Annette. Og så kan jeg ikke se flere navne lige nu, men jeg ved, der er mange flere, der ser med, for vi er omkring 30 stykker lige nu. Jeg havde ikke så meget mere på programmet end det her, så hvis du har et spørgsmål, der lige handler om strikkefasthed,
så kan det være, at jeg kan svare på det lige nu og her. Jeg har selvfølgelig ikke noget med, hvor jeg lige kan vende om og vise noget. Men jeg kan godt sådan svare, hvad jeg mener. Så, og hvis I ikke har nogen spørgsmål, så vil jeg sige tak for i aften. Jeg er live igen her i gruppen fredag allerede igen med et nyt emne. Og emnet fredag, det har jeg faktisk allerede glemt. Det sidste emne, jeg havde, det var noget med at hæfte ender. Og jeg har også haft en lille smule at strikke med dominans. Så ja, fedt halserklæde, du har på. Er der opskrift på det? Det er der. Det er ingen, der spørger det. Det her, det er mit tørklæde med magiske nøgler. Og jeg har det på i sådan en brændt farvevariation. Og ja, den skal jeg da også nok lige linke til. Den kan man købe på Ravelry. Så til 30 kroner. En dejlig opskrift, som jeg elsker. Jeg elsker de her halsrør her. Jeg kan næsten ikke leve for uden. Så ja. Okay, hvor lang er en nyfødt babyfod normalt, spørger Karen Margrethe. Jeg kan da ikke huske. Det kan jeg se det herfra. Jeg har et måleskema hængende langt væk fra mig. Jeg kan ikke se det herfra. Det kan jeg ikke huske i hovedet. Jeg har et målebånd her, og jeg kan da godt huske nogenlunde, hvordan Lejas fod var. Så jeg kan da lige se. En 7-8 centimeter. Hvad gør du, hvis strikkefastheden passer i bredden, men ikke i højden, og der ikke kan gøres ved at skifte pinde, spørger Trine? Ja. Så, hvad hedder det? Så gør jeg faktisk det, at jeg lige prøver med min strikkeprøve, at når jeg har vasket den, så strækker jeg lige lidt i den, og lægger den til at tørre og går glatter lidt på den, og ser, om den ikke giver sig lidt i højden. For man vil også på mit blogindlæg i morgen kunne læse, at der sker lidt med de her prøver her i vask. Og hvis det nu er en cardigan, jeg skal strikke, eller en bluse, jeg skal strikke, så tænker jeg også på, at der er jo noget, der hedder tyngdekraft, når man har det på, og det hænger. Så kan jeg godt finde på at hænge min strikkeprøve til tørre, så jeg hænger den på mit tørrestativ med to klemmer for oven på tørrestativet fast. Og lige nedenunder, der hænger også lige to klemmer, der lige kan hænge og trække lidt i det. Altså ikke for tunge klemmer selvfølgelig, men sådan lidt lette klemmer. Det er sådan mit forslag til, man kan gøre for lige at hive lidt i det. Og så vil jeg jo huske på, at hver gang jeg har vasket den her trøje her, så kan det godt være, der står, at den skal ligge tørrende flat. Og det er jo for, at den ikke skal give sig i længden i virkeligheden, at den skal ligge tørrende flat. Så vil jeg jo huske på, nej, det skal min ikke. Den skal godt nok være sådan næsten tør, inden jeg gør det. Men den skal lige op og hænge, sådan, så den lige får lidt tyngdekraft. Eller når den ligger tørrende flat, at jeg så lige skal gå glat lidt på den. I gamle dage, så skulle man tit, når man havde strikket efter en opskrift, når man så havde vasket det, så skulle man trække den i mål, stod der så, når man havde vasket den. Det skriver man ikke så tit mere. Men det kan man også gøre. Jeg plejer tit at gå og strække lidt i mit, når det hænger og ligger til tørre. Så det er mit bedste tip. Fordi at det er bredden, der er vigtigst. I hvert fald, hvis det er en sweater og sådan noget der. For den kan jo blive kæmpe, kæmpe, kæmpe bred. Og tit så kan man hive rigtig meget i det. Vendepind i nakken har man heller ikke altid gjort. Der har man også førhen bare trukket lidt i nakken, når det lå til tørre, sådan, så den ligesom blev højere i nakken. Så Heidi, hun spørger, hvornår på fredag? Jeg arbejder jo. Fredag, der bliver det midt på dagen. Dorte, hun siger, jeg kom for sent. Dorte, du må se den efterfølgende. Og Trine, hun siger, tak. Og Maja, hun siger, ej, hvor er de små strømper på din snor bare fine. Ja, yeah. Det er til mit online-kursus, der kommer her den 11. december. Der har jeg sådan et online-kursus. Det koster bare en 50'er. Så tjek det ud. Og Inger, det er så fedt, Charlotte, at dit halsterklæde. Og jeg tænkte, at ved hver live, jeg må lave et. Så jeg så lige et. Hvad står der her? Den er lidt svær for åbnet. Der står se mere, så når jeg trykker på den. din halsterklæde. Og så tænkte jeg ved hver live, ej, det må jeg lave. Og så har jeg lige et, der skal være færdig, før jeg kan starte på et af dine. Jamen Inge, ved du hvad? Opskriften, den ligger der jo for tid og evighed, så når der kommer plads i din kø, så synes jeg, at du skal gå ind og købe den. Jeg synes ikke, du skal købe den, før du skal strikke den.
Og Maja, hun er med. Ja, det ved jeg, Maja, for jeg har lige ført dig over på maillisten. I får meget snart mails, alle jer, der har købt jeres pladser. Der er faktisk rigtig mange, der har købt pladser. Jeg mener også, Inge, at du skal med på strømpekurset. Skal du ikke? Det mener jeg. Jeg synes, jeg så dit navn. Jeg kan også have set det andre steder, jeg har været meget omkring i dag. Og du er med næsten alle steder, Inge. Og Maja siger, cool, yes. Jeg vil slutte af for nu her, og så håber jeg at se jer igen på fredag. Og jeg håber også, at I får lyst til at komme med over i min pop-up medlemsgruppe. Ha' det rigtig godt. Vi strikkes ved. Hej hej.